Der er så småt begyndt at pakke sammen. Undtagen Lasse Vibe, der jagter en løs bold. Og så går det hele galt for Brøndby, netop som vi går ind i overtiden. Det er en af de rigtig dumme. Og det ender altså med et mål til Sønderjyske, og også 3 point, kan vi godt afsløre. Se her, det er nu Rusi, der dummer sig. Og så er Lasse Vibe altså klar, lidt heldigt får han den med. Han kan få lov til at forklare det helt selv. Jamen, en løs bold, som jeg presser på, og så er jeg heldig, at den rammer den rigtige vej, og så får jeg den prikket ind. Det var rimelig stor forløs. Synes jeg, han gør det rigtigt her, Michael Svendsen. Det lignede skuespil fra MC Ligas side. Henrik Hansen, Lasse Vibe, god position til Vibe her. Det må aflevering i net. Johan Absalonsen med sæsonmål nummer 2. Og det efter et forsøg på skuespiller Patrick MC Liga op langs venstre siden. Ja, den der har sprunget, er hoppet, har løftet benene fra jorden langt inden, at der er kontakt. Men det, der er godt her, det er aflevering fra Henrik Hansen mod Vibe. Den er ikke bare stukket i spidsen, den er slået hen i foden på Lasse Vibe. Vi talte lidt om det før, de lange afleveringer og de dybe afleveringer er problematisk at finde farten på. Men her, der lader man ham selv drive den de sidste meter. Og så er det vanvittigt flot, at han stadigvæk observerer, at man ikke bare skal slå den blindt ind, men drejer den rigtig mange grader. Bensen får den fra Daniel Christensen. Svæver den ind med højre benet. Ind til Lasse Vibe. 2-1 til gæsterne fra Sønderjyske. Sæsonmål nummer 11 af Lasse Vibe. Hvad det er, han laver. Den der, det er ikke en, man har kørt på træningsbanen som en skabelon. Men Daniel Christensen, han gør det smart herude. Den er bestemt bevidst. Hele afleveringen. Og så får han den igen over på sin højre fod, som ikke er den stærkeste. Men også se Vibe fuldstændig umarkeret. MC Liga, må jeg sige, synes jeg står i en position, hvor han kan se, at Lasse Vibe, han står, hvor han gør, og derfor skal han selvfølgelig skubbe ind og tage fat i ham. Han mistede altså bolden ved den første scoring. MC Liga. Så skal de altså passe på her. Lasse Vibe smutter igen afsted her bag ved Sigurdsson. Vibe afsted. Vibe 2-0 til Sønderjyske her på en stikning i dybden. Og så løber han simpelthen fra FCK-forsvaret og bringer hjemmeholdet foran med 2 her, hvor der er spillet 4 minutter af anden halvleg. Nøj, hvor gør det her ondt for FCK'erne. Og nøj, hvor er det ukarakteristisk at se FCK blive fanget på sådan en bold her. Slået blind i dybden, og så er Lasse Vibe bare fuldstændig alene igen. Og der har han altså vist hele foråret, så scorer han altså, når han får de her chancer. De har fanget højt op Sigurdsson og Ottesen, og det er simpelthen bare fantastisk godt spark ind af Lasse Vibe. Og han har virkelig vist sig sikker, Lasse Vibe, når han har fået de her chancer, hvor han scorede også senest mod FC Midtjylland. Mest scorende sønderjyske spiller er han her i foråret. Spiller i de indbyrdes opgør den sæson indtil videre. Vibe, og så her har vi så er det Vibe her, som er afsted. Henderson prøver at finde position. Vibe afslutter. Vibe! Udligning til 3-3 her. Fuldstændig utrolig forestilling her i Haderslev. Super solo-præstation af Lasse Vibe. Så blev de her tavse, mens de andre steder kunne glæde sig. Det er godt spillet op her, lige på kanten af offside. Og igen det samme, hvor forsvaret bliver fanget i de her lange løbdueller. Der er han altså giftig Lasse Vibe, og flyveskarpt trækker, så er det jo en fabelagtig god afslutning. Men de må ikke sætte sig i de her situationer, de to forsvar, hvor de hele tiden kommer i de her løbedueller. Der har begge hold alt for stærke, offensive og hurtige spillere til, at det kan blive med at gå godt, og det stærkt i midterforsvaret. Skal vi lige følge her. Ja, Lasse Vibe der. Han har antipas ind i boksen. Vibe godt udenom Katri der. Vibe prøver selv. Ja, det er lige ved at give mål, det der. Glimmer natur. Lasse Vibe, der mangler kun den sidste finesse. Fuldstændig OB. Defensiven Vibe her og gør
Ja. Når Absalonsen kommer her, Bækman forsøger at komme i position bagud. Lasse Vibe her, godt! Og fremragende taget også. Så Lasse Vibe 1-0 til Sønderjyske, og det ramler fuldstændig for Esbjerg i de her minutter. Er lige blevet ramt af et rødt kort, og så dukker Lasse Vibe op igen. På den anden scoring her i foråret. Prøv at se vinden. Det er måske svært at se derhjemme i stuerne, men den står fuldstændig stille, og det har Lasse Vibe luret. Det er simpelthen glimrende søgt af Lasse Vibe og Radetzky. For en gang skyld kommer han på mellemhånd, men det er altså på grund af, at den stopper fuldstændig op i vinden bolden.